Warning! Warning! Intruder alert! Intruder alert! Men her er en, der kommer miner så. Næsten være. Jeg kan ikke huske det. Ah, okay. Det er det så. Corridor of Doom. Stick to the wall. Except for rogues, they can go where they please. Rogues? Hvad sagde du? Det var en joke. Og jeg tror ikke, du bare kan... Jeg tror, de har noget stealth attack, nogle af dem. Arcane Nullifier X11. Den findes også i Hearthstone. Ej, for helvede da. Fuck, han er skadet. Og sgu en min eller et eller andet, der sprang luften der, var der ikke? Det ved jeg ikke, jeg ved det. Nej. Der er mine. Hvor fik det tog der? Ja. Ej, han dør nu. Oh my god. Du har bullet. Vi dør nu. Bandage. Bandage, der er 5, ikke? Ja, nu begynder det at blive lidt spændende. Mit hjerte, det smadrer derudad. Pas på minen. Åh, nej. Jeg smadrer den bare. Ja, godt. Så du Warriors HP? Jeg troede, han var død. Shit, du spiller der, Vince. Ej, den til mig. No chat, I shit myself. Det kan jeg få. Ej, det var Nej, fucking no. sindssygt, det der! Ej, nej. Holy fuck! Ej, holy fuck. Et håb helt 5 sekunder. Holy fuck, jeg fatter Det har slet gået ikke, hvad så der stille og roligt, og der var slet Ej, ingen nej, problemer. nej, Det er bare nej, kørt. nej, Vi har bare hygget os stille og roligt, og så lige Seriøst, pludselig jeg troede, stak han det bare var død. af. Han stod bare helt stille, helt frozen am warrior der. Han fattede ingenting. Han troede selv, han var død. Jeg havde ikke et... Og da jeg fik mana, selv da jeg fik mana, der kunne jeg næsten ikke fatte at bruge det, fordi jeg var så meget i panik. Holy shit. Hæft, det var vildt. Patrol extra pack from fleeing mob. Holy fuck.